Men tror jeg vitterligt ikke, jeg kender den her sang? Eller hvad? Tørfisk med tørfisk. Jeg så slet ikke. Den så jeg slet ikke. Den siger mig ikke noget lige nu, AJ. Måske det er sådan en, jeg kender, når jeg hører omkvædet. Den er desværre heller ikke lavet til spillet. Sentient Glow. Vent, hvem er nu, der lavede Sentient Glow? Er det Periphery? Hej, Marius. Okay, nu begynder det at sige mig noget. Den kender jeg i hvert fald godt, den her. Og velkommen til Marius. Flødebolle, tusind tak, fordi du får lov. Velkommen til. Varme requests, Nikolaj. Dem skal vi nok spille. Er det Foo Fighters lørdag? I kan godt tage nogle flere Foo Fighters sange i hvert fald. Det har jeg slet ikke noget imod. Simon, tusind tak, fordi du får lov på TikTok. Fornøjelse. Foo Fighters fredag burde være en ting. Ej, det ville jeg ikke kunne holde til. Jeg kan godt lide Foo Fighters, men hver fredag, så vil jeg gå død i Foo Fighters. Jeg har ikke lyst til at miste min kærlighed til Foo Fighters. Weekly, ja. Også et band, jeg stadig mangler at se live. Og Camel King, tak for at sende alle mulige ting. Tak for at sende en rose og kødboller. Bro, det er så mærkeligt, det er TikTok. Kan man så sende kødboller, og man ved ikke, hvor meget det er. Vent, er hvad et band, AJ? Kødboller, eller hvad? Jeg tror sgu ikke, der er et band, der hedder Kødboller. Nå, om Weakling er et band? Det er da sikkert et band, der hedder. Det skulle da ikke undre mig. Der er milliarder af bands derude. Okay, lille sightread FC her. Sightread FC. Varmt. Weakling var et amerikansk black metal.